Så er vi tilbage. Så nu har vi fundet den miniø, vi så skulle på. Før der fandt vi en anden ø, men altså... Ja. En bambusse. Der er en halshus. Ja. Skal vi ikke komme i gang med at bygge et hus her? Jo, men det er derovre. Andre øer. Ud af Min verden genererer, jeg kan se under jorden. Ja, Hey, hvad er det dernede? Nå, men det er... Der. Det er bare lige min ven, der er lidt spiller. Okay. Laver du? Vi kan ikke lige få workbench og noget træ. Derovre er der en ø, tror jeg. Okay, men prøv lige at kaste en workbench og noget træ ned til mig og noget sten. Whee! Og saplings. Nej, flere. Whee! Okay, 5. 10. Okay, jeg laver lige... Derovre er der en ø. 2 skovle. Jeg tror på eventyr. Tror du på eventyr? Ja, fordi jeg skal over, vi skal fundet en større ø. Vent. Inden før du drager på eventyr, så prøv lige at give mig alle dine ting. Hvorfor? Jamen, fordi så kan jeg bare lige få dem, og så... altså bare lige dit sværd og hakke. Det skal du vel ikke have? Nej, sværd hakke og sådan noget, det beholder du bare. Nej, fordi hvis jeg nu finder en god ø, så har jeg jo alle mine ting med. Okay. Eller alle vores ting, hedder det. Mm. Clay. Men du skal jo tænke på, at vi kan lave flere øer. Vi kan jo lave en ø, hvor der spawner monster. Ja. Ud af cobblestone. Det gjorde vi jo på Skyblock. Ja. Ja, man kan ikke så godt høre min stemme. Men vi ved ikke helt hvorfor. Men Ja, det er fordi, at han sidder ved siden af mig, så... Ja. Og det headset, han er på, det er ikke lige sådan koblet til. Jeg har fundet en helt stor ø. En blok. Og så er det virkelig en stor ø, som var sådan et kæmpe stort bjerg. Er det ikke bare en stor? Jo, det er den største, jeg nogensinde har set. Ja, ikke også? Jeg laver altså bare lige hurtigt et hus. Er det i orden? Ja. Ja, så vi spiller af, at vi skal ikke spille ud. Sådan. Jeg kan se dig. Kan du ikke se mig? Jo. Mad. Har jeg det med? Hvad? Jeg har æbler. Har jeg mad med? Mikkel! Ja, speech run, please. Please speak with Jeg drog på eventyr. Det gør du bare. Så laver jeg hus. I vandet. Eller på vand. Jeg laver lige en båd. Laver du et jordhus? Ja, det sagde jeg til dig. Nå, okay. Men jeg har ikke nok. Se. Jeg har ikke min workbench. Ja, det ved jeg godt. Så har jeg bare lavet lidt ny. Ja, men Det var også lige siges. Mig og Mikkel, vi er rigtig søde.
Ja. Det er selvfølgelig jer, der er mest søde. Jeg vil sige, giv os subscribes, og I kan lide den og sådan. Det kunne være... Det kunne være rigtig sejt. Det kunne være det sejeste, der nogensinde er sket på vores liv. Ja. Jeg har ikke fundet noget endnu. Ej, det siger du ikke. Sidste jeg har det 3 sticks, og det er 3 cobblestone. Lige nok til en pickaxe. Hvis I nu skulle møde noget på vejen. Jeg, Oh my god, hvis jeg filmede lige nu, så vil I nok tro, at jeg bruger hack. Men det gør jeg ikke. Mikkel. Skal jeg et eller andet fucked up med serveren? Jeg står ude i ingenting. Du fik mig til at smide min... Skål. Jeg skal have masser af jord. Masser af det. Ja, vi siger ikke så meget. Nej, Nej. ikke lige nu. Nej. Nå jo, vi spiller på Peaceful. Nå, men der er jo allerede zombier til, så... Okay, spiller bare Peaceful. Nej. Oh my god, så lukker jeg direkte ind. Jeg har sat min på normal. Har du sat din på normal? Mm. Skal jeg også gøre det? Ja, prøv du det på det. Har du slået dit normal? Jeg retter det med, at jeg finder... Ja! Med mindre det er den ø, som vi allerede har været på. Det er det ikke. Brems. Jo, det er den ø. Nej, det er... fordi der er sugar canes. Og det var dem, som jeg plantede. Nej. Nå, det er en ny. Ja. Ja, fordi jeg plantede dem ikke der. Yes! Ja! Yeah! Ja! Yeah! Sådan der, okay. Nu skal du jo så bare lige komme herhen. Det var derfor, du skulle dro med. Okay. Jeg tager workbench med Og jeg ved, hvad for en vej det er. Ej. Oh my god. Vi har fundet en kæmpe stor ø med masser af træer. Ja, jeg ved nøjagtigt, hvor vi skal bo. Oppe i et træ. Ja, god dag. Mikkel. Nej, ikke når der er så mange... Undskyld, men er det i orden, hvis vi lige TP'er, fordi jeg kan ikke huske, hvad for en vej han gik. Men jeg kan godt huske det. Du lavede en båd. Jeg har sådan et træ. Jeg kan et træ. Det bliver nat. Creeper time. Ja. Nu har jeg også lige fundet så meget dødt. Så må du jo bare svømme. Swimming. Begynd at svømme. Hvorhen? Hvad for en vej var det, jeg byggede tårnet? Kan jeg ikke huske? Hvad for en side var det, jeg byggede tårnet i? Ja, hvor skulle jeg vide det fra? Det er ikke tjekket dig. Ja, en meget stor ø. Oh my god, ej, der skal vi da bo. Det er den største ø, jeg nogensinde har set. Ja, der er for den ene klods der. Oh my god. Og så er der lige kommet et skelet derovre, hvor jeg lige kom. Løb Der fra. er et godt. Ja. Hvis der er diamanter, så yeah. Ja. Så er det sikkert bare sådan en lille lortebold. Det var en lille lortebold. Nå. Jamen, jeg siger, der er jo en ny vej. Der er også en anden vej. Vent lidt. Det er jorden, hvis vi TP'er det her Nej. tilfælde.